Jeg hedder Marius. Jeg er kunstmaler, og jeg drikker ikke spiritus, og jeg ryger ikke tobak. Men til tider nyder jeg at ryge cannabis. Det betyder nu ikke, at jeg er kriminel, eller at jeg har lyst til at støtte bandekriminalitet. Hvis du har det ligesom mig, så synes jeg, at du skulle komme med os på Legalisere Cannabis Demo den 30. september. Vi starter kl. 12 nede ved den grå hal. Jeg synes, at det er en fadese, at jeg og så mange andre, ligesom mig, skal forfølges og betale sindssygt bøder og fængsles for en plante, der aldrig har været grund til det eneste dødsfald i verdens historie. Lad os marchere sammen for at legalisere denne dejlige og inspirerende medicinske urt.